Elsam och välkommen till den här video. Hej Elsam och välkommen till den här video. Og jeg har Esther med, og jeg har 3000 takkøjts. Yay! Og ja, hej, I kan se mig. Ja, det er fordi, at jeg har de her to slagsheste. Og jeg skal købe dem sådan-agtigt på Star Stable. Ja, ja. Skal vi tage North Swedish Horsen, eller til Fyrkrog, eller Golden Hills? Okay, så tager vi til Golden Hills. Golden Hills. Ah, og I kommer til at se gangarterne lidt senere i en anden video. Men undskyld dig, det her, lige her, hvor min mus er. Det er ikke min skyld. Jeg kunne ikke gøre noget andet. Det kan være, jeg vil forstærke hos. Ja, men kom. Okay. Ja, den brune. Som jeg kan se her. Og den skal også have den her med ind. Jeg synes selv, at du skal købe den. Nej, det her, og den er brun. Og jeg vil ikke gerne have den hvid, men jeg kan bedre lide den brune. Så nu skal vi bare finde et navn. Okay, og den, den er vildt sød. What? Den ligner meget. Den har også sådan et lille plet her, og den her har et plet. Prøv at se, Esther. Den har et lille plet, og den her har et plet. Okay. 3, 2, 1, oh my god! Jeg er virkelig dårlig til at finde navne. Chip Bird. Skal den hedde Chip Bird? Nej. Okay. Men Chip, det er et rigtig godt navn. Chip Solo. Nej. Chip Candy. Chip cover. Chip cover. Ja. Yeah. Chip cover. Nej, chip cloud. Chip cloud. Jeg kan ikke så godt lide chip, faktisk. Jeg kan godt lide det, så. Okay, nu har jeg fundet det her navn, og jeg kan vildt godt lide det. Jeg synes, det passer perfekt. Chip cloud. Skal jeg købe den? Jeg har fået en ny hest, guys. Jeg har fået en ny hest. Okay, jeg stopper. Og det næste, det her, det er ikke en North Swedish Horse. Men det ligner en North Swedish Horse, synes jeg. Ja, vi ses i Fyrkrog. Jeg tager også til Fyrkrog. Og jeg venter med at ride på dem til... oh my god. Nu har jeg kun 2.000 sakker tilbage. Esther, stop. Oh my god. Fyrkrog. Oh my god, jeg er vildt glad. Jeg synes faktisk ikke, du skal købe den der Mercedes Horse. Jeg synes, at du skal købe en ny fra hjemmesiden. Det. Jeg synes, du skal købe den der blå en, eller den der Amaba. Nej. Det kan jeg gøre på et andet tidspunkt, måske. Jeg skal have North Swedish Horse, og jeg gør det kun for mine subscribers. Ikke for noget andet. Esther, hun har den her. Nej, jeg skal have... Er den her hvid, eller er den der farve der? Den er hvid. Undskyld for den her blå ting, der er der. Ja. Nu. Så henter jeg lige min North Swedish Horse. Okay. Du er så klam, Esther. Nå, men nu køber jeg den. Åh, det her, det er allerede vildt. Jeg går ind og henter min North Swedish Horse, så tager du også din, ikke? Det her, det er vildt, ja. Ever Rain, det kan jeg godt lide. Prøv lige at se her. Åh, Esther. Nå. Nu har jeg købt den. Oh my god! Ever Rain. Så nu skal vi se dem.
Men en af dem skal skifte magen, og det er den her. For den skal have den der magen der. Oh my god. Nej. Nu har jeg så lidt Star Coins tilbage. Ja. Jeg er så lidt. Jeg har kun 1361. Nå. Jeg havde så mange før, nu har jeg så lidt. Oh my god. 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 Nu har jeg 8. Og jeg kan købe min til hest, men jeg gider ikke lige nu. Oh my. Jeg dør. Hvor er du henne? Okay. Oh my god! Det lækker. Men jeg skal til Steve's nu. Steve's og ændre manen, fordi den skal have den her. Men her. Hvis I kan se. Og så kan I se, hvor meget den egentlig ligner? Ja, jeg ved ikke, om I kan se den. Men... Oh my god. Jeg tror gerne, jeg skal skifte. Jeg er i Steve's nu. Jeg er så vildt glad for, at jeg kan få nogle nye heste. Oh my god! Og jeg nu kan gøre det her, når det... Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. No, jeg skal have en ny mand til dig. Kom så. Vi skal have en ny mand til dig. Og faktisk har jeg en, som I nok har set min her køb. Sådan der. Jeg henter den. Oh my god, wow. Jeg henter den. Hvad ser mega mærkeligt ud? Jo. Og den her, det har også den her, som jeg synes ikke, at jeg skal ændre mængden. Altså, der har også den her, den sorte af dem. Ja. Nu er lige meget. Hvor er den cute! Yeah. Oh my god. Jeg er så glad. Jeg stopper. Fall in the elevator. Nu skal jeg have min årsvis. Og jeg hælder... Jeg hælder min gamle årsvis hos. Altså hælder. Hælder. Ja. Yeah. Hvorfor det står jeg virkelig ikke? Det lægger virkelig sindssygt meget. Og jeg elsker det. Det jeg har overhovedet ikke fortrudt, at jeg købte de her to heste. Overhovedet ikke. Jeg er så glad. Jeg synes, det ser så mærkeligt ud, når jeg kigger der. Men mit kamera er det her. Jeg vender lige tilbage lige om lidt, når jeg er på. Wow, I kan stadig se. Wow, det der lys, det var fantastisk. Jeg er vildt glad, men jeg har så lidt stakkeren tilbage. Det er vildt, hvor lidt stakkeren jeg.